Hvad skal der til, for man er innovativ? Hvor meget paratviden skal man have? Fremtidens ideale medarbejdere kan findes blandt helt unge. Og hvordan skal de genopfinde sig selv, hvis nu de gamle tager førergreb på dem? Når man ser på uddannelsesstatistikken, så kan man se, at det er drenge, der er ved at blive hægtet af. Og måske er det en god ting. Der er nogle initiativer til at sørge for, at de ældre mennesker, de bliver på arbejdsmarkedet, men hvad jeg synes, der egentlig også er utrolig interessant, når vi taler innovation, det er, hvordan man kan gå ned i alderen og se, hvordan at børnene både bliver en aktiv del af arbejdsmarkedet, men også får politisk magt. Man kunne så i hvert fald forestille sig, at de også har fået værktøjer, at der kommer nye reformer i folkeskolen og gymnasiet og universitetet, med henblik på egentlig at ligesom det egentlig børn også var tidligere, gøre dem til en aktiv del af arbejdsmarkedet. Og med de nye værktøjer i form af computer og så videre, så kan børn også starte virksomheder op på egen hånd. Og det er dem, som vi tænker på, når vi tænker på innovation, at de lige pludselig ser tingene på helt andre måder. Så fremtidens ideale medarbejdere kan findes blandt helt unge. Ja, og hvis man kører den tankegang videre, så kan man sige, at først så fik vi kvinder ud på arbejdsmarkedet. Nu skal vi så have de gamle ud på arbejdsmarkedet, så skal vi have børn ud på arbejdsmarkedet over 2020, der får vi robotterne ud på arbejdsmarkedet. Og det gode ved det er jo, at så vil vi for første gang i verdenshistorien virkelig begynde at bruge mennesker med omhu. Nemlig at bruge mennesker til det, de er uundværlige til. Så jeg tror virkelig, det er helt stort boost i retning af kreativitet. Selvfølgelig, vi skal ikke undervurdere børnene, og vi skal heller ikke undervurdere de kreative ting, der kan komme fra os gamle. Men det helt store, generelle boost i kreativitet, det kommer fra, at vi endnu mere end nogensinde bliver befriet for det fysisk belastende rutinearbejde. Det tror jeg er noget, der kommer til at virkelig at sparke røv. Men hvordan, man kan også stille et spørgsmål op, hvordan skal børn og de unge mennesker og så videre, de nye ind på arbejdsmarkedet, der bliver stillet nogle helt nye krav til dem, og hvordan skal de genopfinde sig selv, hvis nu de gamle tager førergreb på dem? Altså det er den problemstilling, man også skal stille op, og man kan også se, altså det man kan kalde kanonviden eller kanonviden, som man også skal kalde det, som bliver prioriteret rimelig højt i øjeblikket, og som måske også afspejles i vores karaktersystem. Måske bør netop sådan noget som karaktersystem er et godt sted at tage fat. Faktisk med den nye karakterskala har man jo også fjernet selvstændighed i karakteren osv. Så man lægger egentlig mere værk på, om man kan det, som forventes af en. Og det er lige præcis det modsatte af innovation. Så man kan forestille sig, at det er en væsentlig del, man skal vide, hvad man taler om, men at man har andre parametre eller andre karakterer også. Altså man ikke kun får én karakter. Og det er sådan en måde, en fundamental måde at ændre på røre ved skolesystemet. Lad mig komme med en politisk ukorrekt bemærkning her. Det er derfor pigerne klarer sig så godt i uddannelsessystemet. Det danske uddannelsessystem er mere og mere kvindevenligt, fordi det netop er det repetitive. Man skal være flittig og artig og høre på, hvad læreren siger, og gentage det i hovedet på ham næste dag, og så bliver han så glad, og så får han en god karakter, osv. Når man ser på uddannelsesstatistikken, så kan man se, at det er drenge, der er ved at blive hægtet af. Og måske er det en god ting. Måske er det en god ting, at de kommer ikke så langt i uddannelsessystemet. De bliver ikke så belastet af den der kanonviden og alt det der. Måske er det for, altså den ene årsag, de bliver hægtet af, det er, at de er i den livsfase, der de kører alt muligt andet rundt i hovedet end det der, ikke? Men måske er der en god side det der, ikke? At måske er det dem, der går ud og skaber de interessante nye kreative virksomheder. Så kan alle pigerne, de kan tage de fine uddannelser, så kan de gå ind i den offentlige sektor, ikke? Så det er fint, ikke? Så kan de være der, ikke? Det er interessant, den er taget til efterretning også. Men, hvad skal der til, for man er innovativ? Og så er vi tilbage til, hvor meget paratviden skal man have? For uden paratviden går det jo ikke. Uden paratviden er du ude af stand til at stille nogle interessante spørgsmål. Så vi kommer ikke udenom, at der skal opbygges, så kan vi diskutere, hvad det skal være. Men vi kommer ikke udenom, at uddannelsessystemet også skal være delvis ligesom den var i gamle dage. Så den tankpasser pædagogik, du er et tom kar, og jeg hælder på, ikke? Og så har du nogle brikker, som du kan bruge til at lege med og til at stille spørgsmål, ikke? Det er et tom kar, stiller tomme spørgsmål, om jeg så må sige. Og hvis du stiller tomme spørgsmål, så får du ikke noget særligt innovativt svar. Nej, men jeg vil give det til en vis grad, inde i det synspunkt, men jeg vil så også sige, at faktisk, og det viser sig senere undersøgelser også selvfølgelig endnu mere i de små klasser, men jeg synes egentlig, det er et interessant koncept at arbejde med. Sige, drop lektierne i gymnasiet og folkeskolen, sige, at det er nok
at skolen egentlig gør krav på halvdelen af barnets tid. Og ligesom man siger, at alt det tid, som man tidligere kaldt, eller som man kalder fritid, at det ligesom det er tabt tid. Altså hvis man siger, det er bare ren, altså hvor barnet slet ikke udvikler sig. Der mener jeg egentlig, at hvad skal man sige, at der kan frisættes et enormt innovativt, kreativt potentiale ved at lade være med at tage den der dårlige samvittighed væk, og så indføre også nogle gode coach i skolen, så de kan lave alle lektierne derom og så videre. Så når de er fri fra skolen, så er de fri, og så kan man, hvad skal man sige, lave nogle værksteder og så videre sammen med dem, hvor de kan udfolde andre dele, og så også dyrke måske lidt mere sport, fordi overvægt og så videre selvfølgelig også er en tendens. Nu er det hele gang råd til alt det ved du godt, ikke? Ja, men det er også det, ligesom, det er det, man går ud fra, måske, at vil sige, at hvis de ikke går i skole, så er det, hvad skal man sige, virkelig ledegang, men man kan også sige, at der er nogle argumenter for det, men man kan også sige, at ledegang er også i hvert fald roden til meget innovation og så videre. Viden, kan man sige, med et fine ord, er også kontamineret, altså med det samme. Man får lært en viden, så skal man sige, er det også en bestemt måde at se verden på samtidig med. Det vil sige, den viden, der bliver fyldt på, tror jeg, der er vigtig. Men samtidig danner det også vores optik. Altså man kan sige, vi ser ikke med øjnene, vi ser med hjernen. Og den, hvad skal man sige, det mentale software, vi er udstyret med, hvad skal man sige, former hele vores betragtninger og de løsningsperspektiver, vi kommer med. Så hvis vi hele tiden bliver fyldt, vi skal fyldes op til en vis grænse. Men hvis vi kører med overload af gammel viden, så er der ikke de store innovationer i udsigt.